Hej YouTube, og velkommen til denne dag 7, og en af vores allersidste dage. I dag har jeg simpelthen min hund med. Hvad så? Nå da. Men som sagt, de har min hund med i dag. Men ja, vi lukker ham ud. I dag er det en af vores sidste dage i dag. Og så ses vi senere, ikke? Hej hej. Hej YouTube. Jeg er lige kommet hjem nu for bolsjeriet. Kom op, ikke? Og det er vores sidste dag i dag. Vi har kun med bolsjeriet næste uge. Og jeg føler mig rolig kaffe til. Men I så nok i starten der, den 3. dag 7, den 3. i juli 2015. Skriv i noget kommentarer, om I synes, det er fint nok, hvis det bliver sådan. Og så vil jeg prøve at filme, så jeg gør det sådan, så jeg overtog det den dag 8, den 4. juli 2015. Skriv i noget kommentarer, om I synes, det er godt nok, og sige, synes vi er god, så smid dig et link op, ikke? Eller et like. Det er lige, hvad fanden snakker. Men jeg tænkte på at gøre det her hele sommerferien. I skal bare ikke være så sikre på, at der kommer en video ud i ikke næste uge, men de to sidste uger i sommerferien. Fordi at der er nemlig Italien, og det kan være, at der måske kommer en, måske to redigering video. Jeg ved ikke, om de er redigeret eller ikke redigeret, men lige hurtigt en update om, hvad der sker nede i Italien og sådan. Fordi at vi har fået lov til at tage telefoner med, men det er ikke sikkert, at vi må. Altså vi har fået lov til, men min far og min fars kæreste, de ikke har, at vi bruger dem så meget, fordi at de gider de simpelthen ikke at tage os med på ferie på, og så bare sidde og bruge dem. Så det kan godt være, at jeg måske bare lige hurtigt filmer en 10 minutter på vejen dernede eller sådan noget. Selvfølgelig klippe det tager et par 21 timer at køre. Vi sover, vi tager måske, hvis vi heldigt tager ved en overnatning i Østrig. Eller det gør vi, og så tager vi keltene. Der er sådan nogle oppe i Østrig. Det skal jeg fandme filme. Der er sådan nogle oppe i Østrigs bjerge, oppe ved keltene. Der op, så kan man kælte ned. Det skal jeg fandme filme. Kæft, det bliver fedt. Men skriv i nede i kommentaren, om det er fint nok. Det er i starten med den 8. og det er hvilken dag, og hvilken dag, og hvilken dato, og hvilket årstal og måned. Så ses vi senere. Hej. Hej YouTube. Jeg har lige simpelthen lige været i gang med at lave en video. Altså ikke bare en sådan en dag i løbet, og dag 7 i løbet, og det. Jeg synes, jeg var ved at lave en Charlie, Are You Here? Video. Og som sagt, så ser jeg også videoen. Jeg er meget for sinket med den, men folk de har spurgt mig simpelthen rigtig mange gange på min klasse, om jeg godt vil lave en, så. Og så tænkte jeg, nu har jeg gerne at lave heroppe, ud over Finland, så hvorfor ikke? Så den kommer ud her, når I ser den her video, så kommer den ud, altså i morgen, altså den sidste dag, lørdag, vi er her. Der kommer den nok ud. For, og så for at det ikke bliver kun der en video, altså, jeg laver selvfølgelig også nogle andre videoer derhjemme, når jeg kommer hjem, og sådan noget, så håber da I kunne, undskyld den er lidt forsinket, men håber da I kunne lide den, så så ses vi lige om snart ses. Hej YouTube, og velkommen til. Nu tænker jeg nok over, hvad fanden har jeg nu lavet. Jeg har lavet parkour, og så kommer jeg til skole. Jeg ved ikke rigtig, om I kan se det, men der er sådan en helt revn hele vejen hen af min arm her med, jeg tror, nogle millimeter sår indad. Så jeg går i sådan her lidt, så det gør rimelig ondt. Men det er det her vis afslutning på denne blog i dag. Så husk at se min Charlie, Are You Here? Video. For hvorfor ikke? Så, vi ses i morgen, ikke? Hej. Og så må du have, som du ser ud. Jeg helvedes det.
Thank you.